Good morning, my internet family. Jeg tænkte lige, at jeg vil lige sende en hilsen til jer her fra solrig Hong Kong. Hvor Nina og jeg, vi bor på et hostel, der ligger lige midt af motherfucking Hong Kong. Vi har altså det vilde shopping shit, vi har Nikon og Canon butikker alle steder, Apple butikker, og der er 35 grader. Altså det bliver næsten ikke mere grand end det vi har lige nu. Så jeg vil bare lige sige, vi ses om en uge, give or take. Så er vi hjemme igen, og jeg kan se, at I har taget rigtig godt imod alle Kina-vikarerne, så det er jeg bare fucking glad for. Så vi ses inden for ikke så længe. Kan I have det awesome internet?